Er der nogen af jer, der har nogle sidste spørgsmål? Niklas, du har hånden op, hvad vil du sige? Lars, skal vi ikke have nogle lektier for? Det kan du så simpelthen holde din mund. Du ved da godt, at jeg aldrig skal have lektier for. Det går da til at cykle her. Det er samme. Det er slet ikke ny. Det var stort, John har fået. Ja, til. Så skal ikke gå over mok, John. Jo, jeg tror, han Der er der mudder lige herovre. Ja. Hvad så, John? Stop! Hvad laver du? Hvad fuck laver du? Idiot! Au! Au! Han er sådan en fucking idiot! Den fucking Karsten! Skal du Karsten i hovedet eller hvad? Hvad tror du selv? Okay. Jeg har bare lyst til at smadre ham. Ved hvad du er? Du er kæmpe misfoster. Misfoster! Så kan du ligge der resten af dit liv, munk. Hvad fanden laver du? Bro, hvad fuck er der sket her? Nu kommer. Bro. Er du okay? Hvad er der sket? Det var John. Det er fucking smadret en idiot. Fuck, forstår dig, bro. Vi skal nok hjælpe dig med det. Tak. Hvad fanden har han lavet her? Lille fuck. Så. Lad os gå. Hvad så, John? Vi ses her på skole. Det siger du bare. Hej Carsten. Har du hørt, hvad der skete med John? Nej. Han er væk. Han har været væk i 2 uger. Nå. Det vil ikke. Så ved du ikke noget om, eller hvad? Nej. Nu skal I lige høre godt efter, fordi jeg har faktisk en vigtig nyhed til jer. Det er sådan, at I ved godt, John, som I går i klasse med, han har faktisk været væk i 2 uger, og han har været efterlyst længe. Så det var ret vigtigt lige for den besked i dag. Ja. Jeg kigger herover. Jeg kigger bag den her. Min sengetøj er her. Der er et stort rum herovre, men vi kan ikke komme ind. Jeg kigger også lige herovre. Der er heller ikke nogen her.
John! Nå? Hvad fanden er der sket? Jeg tror, jeg ved, hvad jeg gjorde. John er død. Det er Carsten. Han har ligget her i lang tid. Han har været væk. Han har været væk i 2 uger. Han er død.